Jeg bruger Gluu til at, hvis jeg har nogle daglige rengøring inde i hallen. En 5-6 maskiner, jeg skal gøre ren og smøre inde i formen. Jamen der er jeg inde og, der står blandt andet, hvad jeg skal gøre, og så er jeg inde og kvitterer for, hvad jeg har gjort. Det er jo altid været lettere på en tablet eller en telefon at registrere, end at kunne stå med en række papirer. Så jo, det er da lettere. Jamen, der er oplysninger på til, når man skal lave de skift, man skal lave. Hvis man ikke ved, hvordan proceduren er jo. Jamen, så er jeg jo inde og se, hvad jeg skal gøre, hvis jeg laver et ladeskift eller et materialeskift. Så står der jo, hvilken procedure vi skal følge for at lave det skift. Thank you.